ikke en tyngdekraft alligevel. Modbevist tyngdekraft. Modbevist tyngdekraft. Nej, der er bare ikke nogen, der har lavet det med resten her. Vi har lavet sorte huller. Vi blev inspireret af anden kodklassen. Ja, nej, tredje kode. Herværk eller sådan noget. Nej, det så ud, da vi kom jo. Der var meget mere, da jeg kom ind. Der er 8 over det. Jeg siger, jeg vil ikke have nogen navn med Martin. Har I lige gjort det i spisepausen eller hvad? Eller er det hængt af dagen? Noget af det er hængt af i dagen. Halv. Det der hængte af flere dage faktisk. Jeg tror måske, det var Det er bolddækker noget, normalt, at ikke? tage tingene ned igen, tænker jeg. Bolddækker normalt svært. Der kommer en lærer, der tegner helt ud. Det skulle meget lige sige, Henrik. Ja. Altså, hun har taget stolen op. Det er jo billede. Måske lige frem stolen. Kan du ikke det der nu? Nå, men jeg behøver ikke at sige så meget andet end at lægge selvfølgelig alting væk og gå i gang med jeres fremlægger til næste gang. Jeg skal have PowerPoint-shows afleveret, inden når timen er forbi. Ja, Jesper? Jeg savner den gamle, den Nej. Var det godt?